Den bedste fisker? Måske, måske ikke. Det er simpelthen sådan, at jeg spillede lidt med Billy. Det er begyndt at gøre lidt igen. Det er dejligt. Og så fungerer til at fange den der Midas flopper. Det lykkedes ikke. Men jeg fiskede også lidt. Og jeg fangede den heller ikke. Men jeg slog min rekord. Og det var en lang fisk. Det var det. Det, ja. Den er der nok ikke mange, der slår. Måske lidt, men ikke så mange. Så ja. Enjoy. Lige hurtigt. Det går, jeg lige skal sige. Det er altså fra en masse kommentarer omkring det. Det er nogen, der lægger mærke til. Det er optaget over 2 dage. Da vi spillede lige sådan en time den ene dag, en time den anden dag. Det er derfor, jeg har en anden trøje på i løbet af videoen. Ja. Bare lige, hvis nogen skulle have det. Så, yes. Lad os komme i gang. Kraften tynde ben, din dude, der han har. Han har skippet leg day. Men det er du fandme også. Det har jeg også. Every day is skipping leg day. Yes. Det er det. Han er død her med i bilen. Okay. Jamen, men begge to med bootbomb. Nok den ene. Han er cracked marker. Det er også. Nå, no. Yes. Bum bum bum, den er fiskestang. Kom op af min fiskestang. Forstår jeg nu, hvorfor jeg er så fang i fisken. Ja, jeg er net død, men jeg har en sød lille kone, der passer sammen med mig. Du er altid frisk på at stege en fisk. Og sikkert også stege for dig. Bum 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 bum, min fiskestang. Kom op af min fiskestang. Oh, bilsil. Wow. Efter 10 mislykkede kast, så ramte det, da du stod stille. What? Og der er sådan en start. Åh, tag på snipet. Ui, ja. Åh, jeg var lige... Det er nogen bag os. Der er mange hold her. Jeg skal lige optage ham her. Det er en god idé. Vi tager lidt op. Vi nu fik vi hovedet den der Iron Man ting med. Det glemte vi. Nej. Okay. Nej, det har vi da overhovedet ikke tid til. Nå. Men... Nej! Så skal du bare ind i den fucking bil der. Go. Ja, det er lidt langt over der. Det kan være, jeg skal lige bruge et rest mere. Lige bære mig ind. Du skal bære mig. Jeg kan ikke tage det op. Ja, der. Det kunne have gået rigtig galt. Det er skide godt. Nej! Åh, ny rekord. Hov. Wait, er det en person? Ah. Jeg har thermalsyn med en scope der er. Det er ligesom en thermal AR det her. Så fuck. Han er nok. Jo, fandme er det mærkeligt, hvis nogen bruger det der. Ham er nede på mig. Ja, det bliver førstet. Det er ikke min. Det var min. Det var min. Hallo. Det synes jeg, der er mobning, det der. Drengene. Drengene! Det var ikke godt, er der. Denne hold, hvor er de hen? Jeg ved ikke. Hvorfor er det ikke kun... Er du fik da et ping pong. Nå, det gør det. Jeg vil tænke mere sådan noget skjold. Som ikke var minis. Tag mig med! Jeg vil være med i victory! Til Joanna! Tag mig med! Tag mig med! Tag mig med! Den hold er derovre, okay. Så sidder jeg her imellem to. Så skal du... Det er nok meget dumt. Ja, lidt. Gør pænt meget på dig. Det gør de faktisk. Kan jeg godt se. Har jeg... Det var ikke meningen. Der smadrede de så lige ved væggen. Mate! Jeg ved ikke, hvad der sker. What the fuck? Bare svømme. Jeg har ingen idé om, hvad der skete. I like it. Der ramte ikke lige skud. Det gør han heller ikke. What is going on? Ved jeg ikke, men jeg fik ikke killet. Og de andre vandt bare random. De vandt, fordi jeg spammede bare. Confuse. Hvem er Sylvia? Der er sådan en... Syg. Ja, hvem der er Sylvia? Det er, fordi der er sådan en loading screen. Jeg har bare alle de der nye til at køre på random. Så hvor She-Hulk står og løfter en bus, hvor der står Sylvia hjerte på. Jeg ved det. Jeg tror, der er en for Klokkeblomst, der hedder det. Tror du, hun er med i meget? Ja. Om det kan godt være. Ja. Jamen, det var noget. Altså, det er bedre bud end noget, jeg kan komme med, så...
Ja, min der er nede. Det er ikke Star Wars. Det ved jeg ikke. Tror jeg. Ja, det har jeg ikke set. Men jeg tror, det er Star Wars. Hvis du har så meget skjold. Jeg har Mini her. You little bitch. Jamen, jeg tænker også nu, at du er en pro-fisker, så er du nok fanget noget skjold. Jamen, jeg får ikke en blæ. Så her er to minis. Ej, ah, okay. Så ikke en fem. Jeg ser lige, om jeg kan se, hvad de laver. Nej, det er ikke en Indiana Jones. Nej, det er den anden. Det ved jeg faktisk ikke. Jo, er det ikke en Indiana Jones? Jo, det kan egentlig også godt være. En nok. Så en længere op. Crack 100. Nå, der. Skal du bare. Ja. Man er low. Jeg looter bare, fordi jeg ikke okay. har styr på det. Okay. Jeg kan blive harpoon ham. Nå, det var ikke mening. Okay. Jeg tænker, at han er SMG. Åh, jeg fangede en, fik en ny rekord eller et eller andet, men jeg nåede ikke se, hvad det var. Det er lidt ærgerligt. Ja, yeah. Det er faktisk lidt træls. Hvor lang var den der, jeg fangede? Det lyder rigtigt. Ja. 104,3 centimeter. Det? Ja, det er ikke dumt. Hvad laver han? Han har for lidt skjold. Hans ven skyder også, tror jeg. Han nok. Ej, jeg har fandme ikke brugt alle mine skud. Han er også ud. Nice. Jeg har lukket dem lige. Hey! Wait! Jeg var ikke. Nej! Kom, tag dem her, så er du hurtigere. Tag dem der, så er du hurtigere. Nå, der er ikke mere derovre. Nå. Åbenbart. Det vidste jeg egentlig ikke, åbenbart. Skide godt. Man svømmer fast as fuck. Njum. Der er ikke særlig meget tilbage. Jeg er sådan lige tilbage. Ja. Tiden går hurtigt, når man fisker. Ja. Yeah. Fuck splashes. Det vil du ikke? Nej. Nå. Wait, hvordan har jeg... Hvorfor har jeg... What? Nå. Jeg er fuld HP på en eller anden grund. Regener den her måske? Om de healer. Ja, det gør. Nej, så derfor! Følg med! Der var ikke nogen. Jo da. Jo, de er bounced ud af sted. Ingen arm på det. Incorrect. Ja, det er sort, skulle jeg til at sige, men de er ikke to sortskin, så det hjælper ingenting. En ud. Nice. Og den sidste! What the fuck? Hvordan fanden skal I det så hurtigt? Ja, du flyver bare lortet, det er fint. Velkommen! En gang til... Nice! Åh, hvad? Top 1 kill! Ja, fortrød det var. Damn Phil, hva? God damn Phil, hvad er du gang i? Lille bitch. Fik du en igen nu? Oh my god. Han er videre også. Jeg ved igen. Sidst. Ja, sorry. Ja, han er død. Det er damn you! Det er sgu dameklanen. Det er damen. Don't mess with the fish. Ah, jeg er lige number one på hopflopper. Wait, what? Number one! Det er nej, hvad? Hvor er du hen? Den er ikke opbaseret mig endnu. Drift hopflopperen. Nej, det er... Ja, drift hopflopperen. Hvor... Den er 103,8. Ja, det er jo så løgn, at det er number one. Hvorfor? Fordi jeg har 104. Nej, for mig har du 102,6. Og så har jeg 102,5. Ja, det er løgn. Meget vildt. Nok. Jeg havde ikke okay. Skide godt. En headshot der. Beam hans ting der. Ja, det kan du godt. Bare skud. Ja, det kan du godt. Ja, jeg har 10 HP igen. Den ene, han er big low også, den anden. En nok. Nice.
Ja, den er lidt strøm. Don't fuck with Iron Man. Ramte du dem begge to med den? Jeg tror kun ramte den ene. Ah, okay. 40. Det var lidt mere. Det var... Au. Han er død. Okay. Get snipped. Så. Oh, og det bagfra. Vi er lidt vi kommer lidt meget jeg på fisk. Jeg fangede to thermal fisk. Jeg vil ikke have dem. Hvor er de? Så er en over ja, der, så er en over sydøst, og så er nogle bag. Vi er sådan meget omringet. Jeg ved godt, du meget gerne fiske, men det ser ikke godt ud lige nu. Jeg ved ikke, hvor de der de er. Jeg er på snipe. 69 meter. Nice. Det er han også. Det han diggede han ikke. Okay. Det ser lidt... Jeg skal måske bruge min harpun til at fiske lidt. Her. Her. Ah. Det vil jeg gerne. Nok. Det er ramt 100. Han nok. Han er 16. Om 52, correct. Ramt, død. Nice, det var meget ramt. Jeg farmer lige lidt. Hvorfor er jeg tyk? Det ved jeg ikke. Har du taget meget på i her i ferien? Ja. Er det personer, eller skyder du bare for at komme igennem? Nå, jeg skyder bare lige så pænt. Nå, men det kan godt være, jeg ved det da ikke. Jeg var jo kommet ud. Ja. Hvor er det? Hvad er det? Nice. Lad mig bære. Yep. Der er noget... Jeg har flere bandager. Der er... Han havde to big pumps. Eller fik du to? Har du fik bare en? Jeg ved ikke. Hvorfor løb han rundt med to big pumps? Fordi han havde lyst. Nå, jeg kunne han skulle risse sin mate herover, og så ville han give ham den anden. Det giver god mening. Og klar, jeg har to sniper, og det bliver lige to headshots. Ja. Det var ikke en. Det var heller ikke en. Pis. Du er dårlig. Tak. Han ramte lidt af min egen der. Det ville nogen mene, en smule uheldigt. Det ville nogen mene. Oj. Der. Åh, oh, okay. Det er en billig special, som man kalder det. Oj. Oj, wow, wow, wow. Au. Meget liv har manden. Nej, ja. Han havde 18 HP. Nej. Åh, jamen jeg har ikke noget ægte skjold. Nå. Åh. Very unfortunate. Fuck det spil. Lortspil. Fuck it. For alle mine midas flopper. Jeg vil ikke. Nej, den er også svær at få. Jeg tror ikke, det er spændende, der er det samme. Nej, det går ikke. Jeg ved ikke, om de ender spawn raiden. Det skal man tro.